Uderdak, hjemmerkak, uderdak, hjemmerkak. Danske DJ's som Faustix og Morten Breum nyder en superstjerne tilværelse og turnerer rundt i hele verden. DJ'en Morten Nielsen har allerede spillet på de store scener i Danmark, men drømmer om at være den vildeste DJ og få lov til at spille på EDM-festivalen Tomorrowland. And then it could have that twinkle little star, you know, you can pop down that bass, you can do it. Oh, sorry, do one thing. Ronny, hvorfor fuck er du ikke i gang? Står faktisk bare venter på dig. Vi har stadig her telefonen. So maybe if you can do that. This little motherfucker USB stick har jeg haft lige siden jeg startede mit mobildiskotek i Ikast. Dengang der spillede vi jo primært andres tracks. Jeg kender den alle bones. Ja. Og så lavede vi jo Alone, og så stak det virkelig af. So now I'm just alone. When you get calls from Morten Nielsen, I feel so alive. I feel so alive. How can you resist Morten Nielsen? Jeg har faktisk samlet mig selv på Alone. I kan faktisk godt høre det. Hvis man lige skruer ned for alt andet. Det er mig. Alone, den skrev jeg jo faktisk lige efter, at min kæreste hun gik fra mig. Ja, hun droppede mig. Jeg var helt færdig, mand. Jeg græd hver dag. Samme år måtte jeg jo så også droppe ud af gymnasiet. Men alle de her hårde drops i mit liv, altså, det har jeg jo bare valgt at tage med i min nye musik. Altså, de nye tracks, jeg har lavet, er fucking ekstreme, og det skal vores show også være. Så er de i gang med at tjekke ud, hvad der skal ske. Og jeg tænker, det kunne godt være sådan noget der. Altså, det er fuck, det er fedt. Prøv at se det der. Fyrværkeri. Også de der hvide. Hvad hedder det? Op fra himlen. Konfetti. Ja, konfetti. Ind med det. Røg. Altså, jeg er jo ikke kommet her til alene. Altså, mine forældre, de har altid støttet mig. På et tidspunkt kom min far jo hen til mig og siger til mig, Morten og Tøvs, du skal droppe det. Og det har jeg bare gjort lige siden. I rock. Morten. Jeg hedder Morten. Jeg øver sindssygt meget for tiden, og det er også fordi, at hvis det spiller max, så får jeg faktisk lov til at spille på Tomorrowland. Kom nu, Ronny! Eller hvis der er nogle af de andre, der aflyser, så får jeg lov. Okay, og så er det så her, der skal være max troposkoplys! Folk skal gå i koma! Ronny, koma! 1.40. Det er så her, jeg godt kunne tænke mig, at folk de måske kastede op, fordi at bassen var så voldsom. Okay, kan du build up! Altså laserlys, så dem, der stadig har deres øjne, får brændt øjenæblerne ud. Kan vi få mere bas, Ronny? Mere bas! Er det bedre? Ja, det er sindssygt fedt! Så er det nu, der kommer de vildeste pyroshow! Pyroshow kommer næsten! Nej! Fyrværkeri! 40 meter høje flammer! Morten, det kan vi ikke. Vi rester hele forårsdrengen. Ronny, det er EDM. Extreme Dance Music! Bom, sæt det pyroshow op! Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke høre dig! Vi mistede Ronny. Men fuck, det var fedt! Okay, Morten, er du klar til at få lagt et drop? Nej, vent! Vent! Drop it! Come on, everyone! Let's drop this shit! You can do it better, come on! Let's drop this shit up! Come on, everyone! I wanna see you fucking explode!